Jeg er Mette fra Mettes Blomster. Jeg vil lige fortælle jer om solhat og hygienisere, hvad den nu ellers hedder. Vise jer, hvordan man tager frø for den. Men jeg vil lige starte med at vise jer, hvordan den ser ud. I dag har vi den 24. august 2018, så jeg viser jer lige, så jeg kan vise jer senere, hvordan frøene skal se ud. Jeg har to her, jeg har lige købt i dag. En hvid, og så har jeg købt en i sådan sart gul. Men jeg vil lige vise jer frøene, fordi de sidder nemlig her i blomsten. I den her. Den stikker helt vildt, og det gør simpelthen, at ja, jeg tror, det er fordi, at fuglene helst ikke skal flyve med deres frø, tænker jeg, at de gør det så svært som muligt. Men de sidder herinde i, men de er ikke modne endnu. Og jeg har ikke nogen, der er modne. Men jeg skal vise jer, når vi kommer dertil. En anden ting med de solhat her, altså jeg har simpelthen haft så mange og så smukke. Men desværre, så nåede alle sneglene, og spiste dem alle, inden de nåede at komme op i år. Så her er der altså et snegleproblem med solhat. Da de meget gerne vil spise de nye små spiger. Det er lidt irriterende, men det er der jo ikke at gøre ved. Men jeg vil bare lige vise, det er sådan, den ser ud. Og her i sidder frøene. Så vi venter lige til de afblomster her. Og så skal jeg vise jer det. Der går nok en god måned endnu, tænker jeg. Så skal dem her lige i en potte, kommer de i at stå. Fordi så tænker jeg, at jeg har mere styr over dem. Men det var lige dem indtil videre. Så jamen, vi ses snart igen. Solhat. Jeg vil lige vise jer, hvordan frøstanden skal se ud. Den skal se sådan der ud. Helt mørk her. Jeg klipper den lige af. Og lægger den lige herop. Og den ser sådan ud. Og den må faktisk godt være lidt... Dem her, de er altså ikke helt modne endnu. Og det er lidt træls, fordi at, nu får vi jo regn. Og så kan de have nemt ved at... Men de skulle helst lige visne lidt mere. Men jeg kan lige vise jer den ene der, jeg har taget. Jeg har taget en der. Den har jeg ryddet for frø. Men jeg tager lige med ind, så er det lidt nemmere. Eller bare lige her, for den sags skyld. Fordi frøene, de sidder herinde i. Så det gælder simpelthen bare om at stikke fingrene ned i de her avr. Og så trække dem ud her. Se om der er frø i den, det er ikke sikkert. Men normalt så sidder frøene indimellem her. Og dem vi går efter, de ser sådan her ud. De er sådan lidt trekantede i det. De ser sådan ud. Det er dem, I skal lede efter. De andre her, det er bare der, hvor de sidder imellem. Eller nogen, der ikke har udviklet sig. Men I skal simpelthen have fat i de der. Og når I kigger hernede i, så kan I godt se dem. Der ligger en der, for eksempel. Og der. Og der. Der ligger også en. Men det er simpelthen dem, der har sådan lidt figur. Eller hvad man skal sige. De er i hvert fald nemmere at kende fra de andre. Så ja, jeg håber, I kunne bruge det. Lige nu der kommer de, jeg får dem skilt ad. Hvis jeg gider, ellers så putter jeg bare dem alle sammen i en tepose eller i en af de frøposer, jeg har lavet, som ligger herinde også. Men det er simpelthen måden at tage solhat på. Og så er det en god idé at så dem nu, fordi de vil gerne have noget frost. Så og I skal passe på, at fuglene ikke tager dem, fordi det er de gode til, når de er sået. Så hvis I ellers har spørgsmål til solhat, så kan I skrive dem herunder. Eller også kan I gå ind på min hjemmeside mettemau.dk. Der er skrevet meget mere om solhat inde. Jeg lægger lige et link herunder, så I kan ryge direkte derind. Så I kan læse mere om det, hvis I har lyst til det.
Men det var sådan set det. Så håber I kan bruge det. Hej hej.